Hvad sagde den? Hun er med. Ja, det har jeg boet sammen. Hvor vi piger det, hvor okay det her. Claus, hvad har du af forventninger til dagens kamp? Mine forventninger, de er ret bange. Jeg har bange forventninger, fordi at med det, de har spist, og på den måde, de spiste på, der kan jeg jo se, at de simpelthen sad med nerverne uden på bukserne. Så jeg er meget bange for. Jeg tror, de har præstationsangst i dag. Tror du, de kan holde til presset fra alle tilskuerne? Nej, det er jo sådan noget, jeg går og frygter lidt. At jeg tror simpelthen ikke, at de holder hjem. Og man kan også se på den måde, de står på benene. Hvis man nu ser ud på benene, så kan man godt se, at de er rigtig stive ben i øjeblikket. Er der lidt wienerschnitzel i benene på dem? Jeg tror der er wienerschnitzel og lidt kartofler måske også oven i købet. Og jeg er ikke helt sikker på, at de faktisk kan få det. Hvordan kan de se så frisk ud, når de kigger på de kampe der? Det er jeg meget spændt på at vide. Jeg er ikke spor frisk. Jeg har bare vendt mig til, og jeg har øvet mig i at se frisk ud, selvom jeg slet ikke er frisk. Vi snakkede om her fra bænken af, om du gjorde det for at bevare spændingen i holdkampen for tilskuernes skyld. Det tænker jeg ikke over. Nej, så langt kan jeg slet ikke tænke mig at spille. Du tænker? Nej, ikke så langt. Så er jeg rolig. Jeg kan godt lide det her. Det kan jeg så godt lide. Thanks. Two. Hey. Hey.